Halloween og Israels 10 fortabte stammer. Halloween er i dag en populær dag for børn i mange dele af verden. Men det er også årets vigtigste dag for satanister og okkultister. Halloween har sin oprindelse i den hedenske irsk-keltiske festival Samhain, også udtalt Samhain eller noget i den stil, som blev fejret den 31. oktober og den 1. november. De hedenske kelter mente, at lige netop på det her tidspunkt af året, der var adskillelsen mellem de levendes verden og de dødes verden og åndeverden, den var den mindste, så derfor så manifesterede forskellige ånder og alfer og feer sig, og de døde, de manifesterede sig i levendes verden lige netop på det her tidspunkt af året. Men fra et kristens synspunkt, så ved vi naturligvis, at de her såkaldte døde og ånder, de er i virkeligheden dæmoner. Den katolske kirke forsøgte at katolicere Samhain ved at gøre det 2 dage til Allehelgens aften og Allehelgens dag. Allehelgens aften, som på engelsk hedder All Hallows Eve, blev til Hallows Even, som blev til Hallows Een, som blev til Halloween. Irske indvandrere, de bragte så Samhain, Halloween, med sig til Amerika, hvor det udviklede sig til det Halloween, som vi kender i dag, hvor børn klæder sig ud i uhyggelige og dæmoniske udseende kostymer, og med de dæmonisk udskårne rasker og opsætning af falske edderkoppespind og skeletter osv. Enhver, der forsøger at følge Bibelens Gud og gjort et minimum af studier omkring Halloween, vil vide, at Halloweens oprindelser er dybt dæmoniske og noget, som kristne bør sky som pesten og aldrig tillade deres børn at deltage i. Ypperstepræsten for Satans Kirke i San Francisco, Californien, og forfatteren til Satans Bibel, Anton Chandor LaVey, udtalte oven i købet, citat start, "Jeg er glad for, at kristne forældre lader deres børn tilbede djævlen i hvert fald én nat om året. Velkommen til Halloween." Citat slut. Halloweens forbindelse til Israels 10 fortabte stammer. Israels 10 nordlige stammer i kongeriget Israel blev invaderet og deporteret af Assyriget ca. år 721 f.Kr. Årsagen var, at siden de havde løsrevet sig fra Davids og Salomos kongehus i Jerusalem ca. år 931 f.Kr., var de blevet ved med at tilbede hedenske guder og gudinder. Et mindretal af de 10 stammer de fortsatte med at tilbede Israels gud, men som nation og som stammer tilbad Israels 10 stammer hedenske guder. Så da Israels 10 stammer blev deporteret og endte i nordlige egne af Assyriget, så tilbad de fortsat hedenske guder. Det interessante er, at en af de hedenske guddomme, som blev tilbedt i og omkring Israel, var Baal Samin, som betyder himlens herre. Og det navn er ret så tæt på navnet på den keltisk-irske hedenske guddom, Baal Samhain eller Baal Samhain, hvis festival udviklede sig til Halloween. Yair Davidi fra Jerusalem er en ortodoks jødisk forfatter af talrige bøger om Israels 10 fortabte stammer, og han har blandt andet skrevet bogen Ancestry, The Hebrew Identity of Celtic Races fra 2015, og fra den citerer vi citat start. I Irland blev den højeste guddom kaldt Baal, som betyder Baal eller Baal Samhain, hvis navn har en parallel i den syriske gud Baal Samim, hvis navn på hebraisk Baal Shamayim betyder himlens herre. Citat slut. Det er derfor muligt, at de 10 stammer bragte tilbedelsen af Baal Samhain med sig ind i deres eksil og hele vejen til Irland, hvor israelitter, specielt af dansk stamme, endte. Charles Valancy. De fleste hedenske og cirkulære forfattere udpeger den primære, i gåseøjne, gerningsmand for at have demoniseret Halloween som værende oberstløjtnant Charles Valancy, som var den britiske militære landinspektør for Irland i slutningen af det 18. århundrede, og som endte med at blive ekspert i irsk historie, sproghistorie og fortidsminder. Charles Valancy skrev, at Samhain var en festival til dødens herre, en af de keltisk-irske dødsguder. Men i dag er den mest gentaget påstand, at Samhain blot var en festival for at markere sommerens ende, hvor det lyse halvår overgav sig til det mørke halvår. Det pudsige ved det er, at
I vores sidste video, Israels 10 fortabte stammer i Europa, anden del, den er blevet udgivet på engelsk, ikke blevet udgivet på dansk endnu. Men i den, der var i det sidste afsnit om keltisk-hebraiske ligheder. Og der citerede vi Charles Valancy, fordi at emnet i en af hans bøger, Essay on the Antiquity of the Irish Language Being a Collation of the Irish with the Punic Language fra 1772, var, at han mente, at irerne nedstammede fra såkaldte fønikere, og at det keltisk-irske sprog var en blanding af kartagisk, fønikisk og keltisk. I Israels 10 fortabte stammer i Europa viste vi, at mange israelitiske danitter rejste med fønikerne, og de tog ofte blandt set for at være et folk. Vi citerer fra Charles Valancy's bog, citat start. I sammenligningen af det irske med det keltiske, puniske, fønikiske og hebraiske sprog, vil det stærkeste slægtskab, nej en fuldkommen lighed i mange ord, forekomme. Det kan derfor anses for at være en punisk-keltisk sammenblanding, og dette essay vil bevise, at det er mere end blot en antagning. Irsk er derfor det mest indholdsrige sprog, der eksisterer. Fordi at fra det hebraiske kom det fønikiske, fra det fønikiske det kartagiske eller puniske, og derfra det æoliske, doriske, etruskiske, og fra disse kom latin. De irske forfattere er alle enige om, at de modtog deres bogstaver fra fønikerne, og deres sprog blev kaldt Bealafene, eller den fønikiske dialekt, om hvilket deres ældgamle manuskripter giver tilstrækkelig vidnesbyrd. Citat slut fra Charles Valancy's bog, Essay on the Antiquity of the Irish Language Being a Collation of the Irish with the Punic Language. Alt det her er naturligvis ikke bevis for, at der er en forbindelse mellem Halloween og de hedenske guddomme, som Israels 10 stammer tilbad, men det viser, at det kunne være tilfældet. Men den der er en forbindelse eller ej, så bør kristne under alle omstændigheder ikke deltage i Halloween. Gud gav Israels 10 stammer et skilsmissebrev, som vi læser om i profeten Hoseas kapitel 1, og lod Israels 10 stammer deportere ud af Israels land. Årsagen var, at Israels 10 stammer var blevet ved med at tilbede hedenske guddomme, og det kunne meget muligt have inkluderet Baal-Zamin. Hvis nutidens nationer, der er efterkommerne af Israels 10 fortabte stammer, fortsætter med ikke at følge Kristus og at fejre Halloween, det er en måde at sige nej til Kristus, så vil de også blive dømt af Israels Gud. Præcis ligesom oldtidens Israel og Juda blev det.